Jamen, det skal da ikke være ked af, Thomas. Jeg har lige lavet 8 point. Ej, nok en. Jeg kunne ikke... jeg havde den 5 gange. Ja. Det er der nu. Det er meget for 20. Hvor har I lånet? Der er hvordan gik det, Thomas? Det gik okay. Men der var ikke nogen super præcis. Så er det Douglas Woods versus Rasmus Bagsgaard. Douglas Woods, fuldmål på 9-3. Bagsgaard på 8-10. Og man kan se over på Douglas Woods' fuldmål strop. Der er det gjort fast med, at man skal have igennem den her, ja. Til enden, smutter igennem her, og så går den ned og bliver fanget her. Så går den her. Giv den gas! Come on, Steve! To til! Der! Ja, Steve! Det var tæt løb mellem Steven og Kenneth. Det man kan glædes over nu, det er, at finalen skal afvikles i tre robot, der ikke er glæde. Så kommer vi altså ikke til at stå i skyggen, så er der en chance for at holde varmen. Og de to deltager bliver talt i gang. Thomas! Go! Thomas! Thomas, du kan godt fange den. Kom så, Thomas. Kom så, Thomas. To mere. Kom så, Thomas, du kan nå den. Ja, det gik hurtigt. Vi så to, du var næsten jævnbyrdig. Så der er det lige Thomas nogle gange. Altså, Thomas til venstre, Thomas. Thomas til venstre, Thomas. Det er ikke nogen, der siger.
Jeg lyder inden at klatre. Vi er lige ved at lave en rubber. Den første halvdel, der gik det altså rigtig godt. Det var rigtig godt. Det var en god start, der. Kan du se skandalen? Hvor fanden? Hvor og vi har nogle gæstedeltagere, nogle englænder, som har været med. De kan ikke stille op i finalen, men en af dem har sagt ja til at lave en demonstration på Marstertræet. Hvor er Gisanne? Du tager en lækken ud her, men... Jeg kan se, at Flemming har valgt at sætte sit eget klatterræb op. Et 13 mm fire. Det sidste på Dækker og Kudlov, vi har kommet på vej. Så filmer vi ham. Se det. Hvor er han henne?